Jeg arbejder med procesdesign, og det er udarbejdelse af PLD'er og itemlister og maskinplaner og maskinlayout i forhold til procesintegration. Eller hvis vi laver for eksempel et SIP-anlæg, hvor vi laver hele designet på den, ikke? Og ud af det så afleveres til kunden, ikke? En PLD, en itemlister og en funktionsbeskrivelse. Som maskinmester der kan man sige, der har du en bred vifte af sådan faglige kompetencer, ikke? Eller man skal sige, at du kommer rundt om mange områder, måske ikke så dybdegående, men du kommer rundt om mange, og derfor så har du et bredt teknisk kunde. Ja, det er spændende, og det er altid et job, hvor man har, jeg synes man har et stort ansvar at arbejde under frihed. Det kan være den afvikling med det her job, at man altså nogle gange, hvis man bliver sendt ud, så sidder man selvfølgelig ude ved kunden, ikke? Det er også utroligt spændende at komme ud og være en del af altså et andet hold. Men altså samtidig så er det jo rigtig godt at komme hjem og så være en del af at køre projekter herhjemme, ikke? Og så er det jo bare nogle rigtig søde og rare kolleger, man har der. Specielt PI kan tilbyde, det er jo et stærkt hold af mange kompetente mennesker, ikke? Som vi kalder det one team, ikke? Man får en ud, så får du hele holdet ud, så er der jo en stor viden i PE-holdet.